det, som jeg også har det med cykelsporten. Jeg vil gerne have de store præstationer. Jeg er tosset nok. Vi vil gerne have den store kunst. Jeg plejer at ryge cigar om aftenen i de her IT, når jeg har spist. Jeg røg meget hash. Altså, jeg var fascineret af det der med at operere på grænsen til vanviddet hele tiden.